Et arbejdstegn, det er sådan et lille blytegn, hvor der er forskellige ikoner på. På nogle af dem her, der er for eksempel et ikon med en lille mand med en skovl, hvor han svinger noget jord op over sin ryg. Og arbejdstegn, det er ligesom, man kan bruge det som en form for ID-kort, ligesom man har på nogle byggepladser i dag, for at komme ind og få tilladelse til at arbejde et sted, så har arbejdstegnet været det samme. Og det er så den måde, man har brugt her i 1600-tallet ved byggeriet af Frederiksborg Slot. Først, da vi finder dem, så tror vi faktisk, det er blyvægtlodder, som er udregnet til at veje mønter. De her møntvægtlodder. Men så vil vi godt se, at så begynder vi at finde flere og flere, som ligner hinanden og ikke har samme vægt. Og så tænker vi, det må være noget andet. Vi havde ikke fundet dem ude med metaldetektoren. De er små, man ser dem ikke rigtigt, og i de her mudrede lag, som der var på markedspladsen, der kan man ingenting se. Man skal høre det i stedet for med ørerne med metaldetektoren. Det er en genstandstype, som vi ikke har set før, og som man måske skal blive lidt mere opmærksom på, også på andre udgravninger i byerne. Fordi det er jo også sådan, at jeg har gravet mange andre steder, og nu har jeg faktisk kunne tage tilbage og se på nogle af de gamle udgravninger, jeg har lavet før. Og der har vi også fundet nogle arbejdstegn, som vi faktisk troede var møntvægtlodder, fordi vi kun har fundet 1, og ikke 18 som heroppe i Hillerød. Så det er også utrolig spændende at se, at der ligesom kan komme nogle nye resultater ud fra de her, ja, man kan godt sige, bittesmå byfund.